Så er der frokostpause her på Living Smart TV. Jeg suser op i køkkenet nu. Jeg kan høre Pip og Brille, de sidder oppe og spiser nu. Og så vil jeg prøve at spørge dem, hvilke streaming-anbefalinger de må kunne give mig og jer. Brille. Hvis nu man har sommerferie, lad os sige, at man er på din alder og har masser af tid til at slå ihjel i sommerferien. Hvilken streaming-serie tænker du så kunne være et hit? Hvis man ikke har set det endnu, hvilket man bør have, så bør man se Breaking Bad. Det er nok den bedste serie, jeg nogensinde har set, og det er den serie, som har fået mig til at se serier, for det gjorde jeg ikke ret meget før. Jeg var mere til film, men Breaking Bads kvalitet har fået mig i meget høj grad til at se film, eller til at se serier. Fordi den har en vanvittig produktionskvalitet, men også en vanvittig historie, som jeg synes, du bør se. Og jeg vil ikke afsløre for meget, men den er rigtig, rigtig god. Hvor mange afsnit er der? Der er 14 afsnit per sæson, og der er 5 sæsoner. Så det vil sige, at hvis du har masser af tid at slå ihjel over sommerferien, så er det den, du skal se. Den er afsluttet, den er færdig, du kan se alle afsnit nu på Netflix. Men hvis man så måske har knap så mange timer at slå ihjel, lad os bare sige, at far og mor skal i sommerhus, og måske have lidt at se om aftenen, sådan en uge, når ungerne de er lagt i seng. Ja. Hvad vil du så anbefale? Jamen så vil jeg helt klart anbefale Broadchurch, fordi den har kun 8 afsnit. Det vil sige, at der er lige sådan en afsnit til hver eneste aften på sådan en god times tid. Ligesom Brille var inde på, så den her det er også en super spændende serie. Man sidder simpelthen helt ude på kanten af sofaen for hver eneste afsnit, hver eneste aften. Den handler om en 11-årig dreng fra sådan en kystby i England, der bliver fundet myrdet. Og så venstre simpelthen bare op og ned på hele den her kystby. Jeg vil ikke sige det meget andet, end at jeg vil anbefale på det varmeste at se den i hvert fald. Og skulle jeg måske så lige vende kameraet om. Du kan også filme, Brille, så haps den der. Jeg vil anbefale Game of Thrones, og det vil jeg egentlig, fordi jeg kan godt lide sådan det der, hele det miljø, Game of Thrones, den foregår i. Det er jo sådan noget middelalderagtigt noget, og den handler om sådan det her lidt, kan man sige, lidt taktiske spil mellem, er det mon ikke 7 kongeriger eller kongedømmer, som så sådan lidt på skift i den her historie battler mod hinanden, og historierne de bliver sådan vævet ind i hinanden. Så hvis man kan lide sådan lidt en kompleks serie, så kunne Game of Thrones være rigtig god. Og så er der sådan rent praktiske gris, så er det sådan, at Game of Thrones er i hvert fald indtil videre, tror jeg, bliver lavet i 6-7 sæsoner. Og den fjerde, og dermed også den nyeste, er lige færdig nu på streaming. Jeg tror, vi så den vist på HBO. Og det betyder altså, at hvis ikke du har set den endnu overhovedet, eller hvis du ikke er noget sådan helt up to date, så vil jeg anbefale, at du får indhentet den her i sommerferien. Den er vanvittigt flot produceret, også ligesom Brille siger med Breaking Bad. Det er ligesom om, at hvert afsnit, det er simpelthen en Hollywood-filmproduktion i sig selv. Super, super fedt. Og så synes jeg, at når Mille kommer hjem fra skole i dag, så kunne vi måske lige prøve at spørge hende også, hvad man mon vil se, hvis man nu er teenager. Mille er 13 år, og jeg er sikker på, at hun vil ikke se nogen af de 3 serier, som vi har anbefalet her. Så lad os spørge Mille, når hun kommer hjem fra skole i dag. Så er Mille kommet hjem fra skole. Lad os lige finde hende. Har du set Mille? Er Mille herinde? Hvor er hun henne? Skal vi lige finde hende? Men der har jeg kigget. Der er hun ikke. Mille. Hvor er Mille? Hvor er Mille? Bare. Der var hun. Der var Mille. Hey Mille, vi har snakket om streaming i dag. Og så sagde Brille, at han synes, at man kunne godt anbefale Breaking Bad. Og jeg sagde, at hvis man skulle se en vildt god serie, så kunne jeg godt anbefale Game of Thrones. Og Pip sagde Broadchurch. Men så kommer vi til at snakke om, hvad med teenager. Nu du er 13, snart 14 år gammel. Hvad streamer man i din alder? Hvad kunne det være? For eksempel Awkward, det ser jeg ret meget. Awkward? Ja. Det kender jeg slet ikke. Jamen, det handler om en pige, der hedder Jenna, som kommer hjem fra en sommerlejr, og så vil hun ud og tage nogle panodiler, som er galt i halsen, og så tror folk, hun har prøvet at begå selvmord. Så hun egentlig bare et rigtig dårligt liv derfra, og prøver at
komme ind i kridthuset igen, hvis man kan sige det på den måde. Er det vildt mange afsnit? Altså er det sådan en, der kommer hver dag, og så kan man se den i et helt år, eller hvad? Nej, men altså der er, indtil nu tror jeg, der er 4 sæsoner med 12 afsnit, hvor hvert afsnit var cirka en halv time. Så det er en lidt gammel serie, men der er stadigvæk nye serier på vej, altså nye afsnit. Cool. Og sommerferie, hvordan i din alder bruger man nogle bestemte apps, du kunne anbefale for at holde kontakt med vennerne i ferien? Altså vi bruger jo allerede meget Snapchat. Og så bruger vi en ny app, der hedder The Test, hvor man svarer på en masse spørgsmål. Så skal man så se, om man kan gætte, hvad de andre svarer. Der kan man så også chatte sammen derinde. Det er også rigtig sjovt. Cool. Sommeren står for døren, og det gør den også for familien Gadget, som vi også er. Før i tiden, der har vi faktisk altid haft alle vores oplader og iPhones og det hele nærmest bare smidt ned i en pose og så ned i vores kuffert. Men det er altså et værre rod, og ledningerne bliver som sagt rodet sammen, og det er ikke til at finde hoved eller hale i noget som helst. Nu er jeg sådan nok lidt af en control freak mom, kan man vel godt sige, og jeg kan godt lide at have styr på tingene. Så jeg blev rigtig, rigtig glad, da jeg blev kontaktet fra Granny Smith, som rådede mig til at købe den her 12 South Journal til godt og vel 880 kroner. Den er super lækker og lige noget for mig. Man har simpelthen bare plads til alt, og det passer rigtig godt, når man er ude at rejse. Det passer rigtig godt, når man er på forretningsrejse også, og også bare privat. Der er som sagt plads til rigtig meget. Jeg har fået plads til min iPad. Jeg har fået plads til min iPhone. Og både lader til min iPhone, iPad. Ved Granny Smith, der fandt jeg også en BlockBox, som er sådan en transformer, som virker i hele verden. Den gør simpelthen, at du er fri for at have tonsvis af lader med, så med den her, der kan jeg både få opladet min iPhone, min iPad og min Mac. Den smider vi lige i her også, sammen med både min lader. 12 South, også igen med Granny Smith, har jeg fundet en iPad stander. Jeg synes, den er rigtig rar at have med, fordi når man sidder og læser, som jeg gør fra min iPad, så er den faktisk rigtig lækker lige at have stående og fylder ingenting. Og vi smider lige nogle visitkort i, også meget godt at have med. Jeg har min Nappy Baby Alarm med. Lader til Nappy Baby Alarm. Passer også til den her BlockBox. Endnu en lader, man faktisk ikke har behov for. Så hvis jeg nu ikke lige tænker at få lader med til Mac, til computer og sådan noget, og man måske hellere vil have sine høretelefoner med, jamen så er der faktisk også plads til dem i den her journal. Det skal altså bare være med drejefunktioner, de her høretelefoner, ellers så passer den ikke i. Hvis I som mig har en teenager, som også tager til stranden nu her til sommer, ja, så vil I nok være rimelig glade for sådan nogle smarty bags som dem her. De fylder absolut ingenting, og det er egentlig bare en lille plastiklomme med sådan en lille lukkemekanisme, som ja, bare har genluk. Den koster små 29 kroner, men den sikrer altså, at der hverken kommer vand eller sand i din mobiltelefon. Super, super smart til teenager, som tager deres telefoner med til stranden, smider den i sandet og kommer op fra vandet og begynder at taste rundt. Og der ryger en iPhone eller 2. Som sagt, du kan få den med smartbag til omkring 29 kroner. Den passer desværre kun til iPhone. Den er ved at blive lavet til Android-telefoner nu, men er ikke på markedet pt. Men dem smider vi også lige et par stykker i af. Alt i alt en kanon god løsning, når man skal ud og rejse. Den er også rigtig god som studerende. Den gør i hvert fald, at det ikke fylder ret meget, og man husker alle sine ting. I dag er alle jo vilde med streaming fra Netflix og YouTube osv. Men hvad gør man egentlig, når man så ikke er hjemme på sit eget netværk, men eksempelvis på campingtur eller i sommerhuset, men netværk er måske mindre god kvalitet? For nyligt var vores familie faktisk en uge i sommerhus, og der lærte jeg, hvor svært det kan være at streame.
Personligt vil jeg rigtig gerne streame et par fodboldkampe på min iPad. Så har jeg min dreng Milo, som bruger Netflix på Apple TV, og min teenage-datter Mille bruger, som de fleste teenager, jo halvdelen af deres liv på YouTube. Derfor havde vi inden afrejse sikret os, at sommerhuset havde gratis wifi. Det viste sig bare hurtigt, at det gratis wifi, vi havde i sommerhuset, slet ikke egnede sig. Hjemme er de fleste nok vant til at have en hurtig forbindelse med frit forbrug, men i sommerhuse er der stadig langt mellem netværk, der egner sig til streaming. Udfordringen i sommerhusområder er nemlig ofte, at de ikke ligger godt placeret i forhold til faste internetforbindelser. På trods af, at vi skriver 2014, er det stadig ganske svært at finde sommerhusområder med hurtige bredbåndsforbindelser, og som hovedregel er det umuligt at streame i bare nogenlunde god kvalitet. Det er dog heldigvis noget, du selv kan finde en løsning på. Lad os prøve at kigge på, hvordan man gør det i praksis. Hvis du investerer i en 3G eller 4G router, et såkaldt hotspot, ja, så har du altid internet med i lommen, og du kan endda dele det med familien. Og nu er det selvfølgelig sagt med glimt i øjet, men som tech-far, der er det jo fedt at kunne bidrage til familien med en god streamingløsning til sommerferien. Men nu til praksis. Hvad gør vi rent faktisk? Lad os prøve at sætte vores helt eget trådløse netværk op, så vi kan streame en film. Til det skal vi bruge en medieafspiller samt en 4G LTE-router med et SIM-kort, der giver dig mobildata-adgang. I vores tilfælde har vi valgt at vise eksemplet med et Apple TV samt en iPad Air 4G eller LTE og et SIM-kort til 200 kroner om måneden for ca. 100 GB dataforbrug i hurtig 4G. Men det her med at bruge din smartphone eller tablet til hotspot, det er en okay løsning, men det er en nødløsning. Det bedste resultat får du ved at investere i en rigtig mobil router. Den har kraftigere antenner og kører derfor både hurtigere og mere stabilt, specielt når der er flere brugere på samtidig, og så undgår du også, at dine enheder løber tør for strøm, som de altså hurtigt gør, når du bruger dem til at dele din netforbindelse. Mange er på forhånd nok måske også lidt bekymrede for, hvor teknisk svært det er, og måske også om det må blive for dyrt. Vi er jo vant til, at mobildata er en dyr fornøjelse at bruge. Og hvad med hastigheden? Er det overhovedet hurtigt nok? Men faktisk er det slet ikke teknisk svært. Det er ganske let, og i nogle tilfælde kan det faktisk være lettere at lave sit eget trådløse netværk, end at hele familien hver især skal logge på det netværk, der måske er på campingpladsen eller i det sommerhus, du har lejet. Kort fortalt sætter du ganske enkelt bare dit SIM-kort i din router, eller i mit tilfælde i min iPad, deler internetforbindelsen og giver dit password til familiemedlemmerne, som derpå kan logge ind og bruge det. Mange sommerhuse har en ganske langsom opkobling, som måske egner sig fint til at tjekke et par mails med dagligt, men slet ikke til streaming, hvor der virkelig skal holdes en stabil strøm af data for at give dig et godt resultat. Du skal dog være opmærksom på, at der kan være nogle begrænsninger i forhold til betaling og brug af de her streamingtjenester. Nogle tjenester, eksempelvis Spotify, ja, der betaler du per bruger og kan ikke dele det. Netflix kan du godt dele i familien op til 4 brugere på samme konto for 79 kroner om måneden, mens du gratis og uanset hvor mange du er, kan bruge alt det du har lyst til på andre tjenester, såsom YouTube. Ja, som du kan se, så er det altså både meget billigere og bedre at lave dit eget netværk, end det er at bruge den gratis løsning, der ofte stilles til rådighed på campingpladser og i sommerhuse. Og så er den helt store fordel jo faktisk, at det er dit eget, det vil sige, at du kan tage den med dig hjem, du kan bruge den i bilen, på familieudflugten osv. Her i sommerperioden, der tager vi i hvert fald i min familie ekstra mange billeder. Vi er på ferie, vi er på udflugter osv. Og så har jeg haft sådan lidt et opgør med fotos, som jeg har kendt det i mange år. Det er jo sådan, at ligesom så mange altså alle andre, så tager jeg jo også rigtig mange billeder med min smartphone. Så sent som i dag, hvor vi har været inde og spise frokost på en restaurant i Vejle, jamen, så tager man billeder af maden og poster på Facebook og sådan noget. Og mobiler er jo i dag super fine til det brug, men det er klart, at hvis man sammenligner med de store kanoner, et rigtigt spejlerflex-kamera eller DSLR med nogle gode objektiver på og sådan noget, så er det jo, der er ingen sammenligning. De kreative muligheder, de ligger helt klart i spejlerflex-kameraerne og også den høje billedkvalitet.
Men jeg oplevede faktisk bare, hvis jeg nu skal være helt ærlig, hånden på hjertet, så oplevede jeg simpelthen i en periode bare på over nogle år, at det løb lidt løbsk for mit vedkommende. Jeg brugte mere tid på at ærge mig over, at jeg ikke havde den rigtige flash, og jeg ikke havde det rigtige objektiv. Når vi skulle på tur, så var det sådan noget med, at det tog længere tid at pakke fototasken, end det tog at pakke resten af familien. Og det begyndte jeg at blive lidt træt af. Og så har jeg været på nogle ture i udlandet også med Living Smart TV, London, New York, Berlin og så videre, hvor det der med at have 5 kilo kamera med, det var bare ikke. Det var ikke den super gode løsning. Men så skete der det, at jeg kom i kontakt med sådan et Fuji X100. Det her, det er så den nye model, der hedder Fuji X100S. Det er efterfølgeren til det. Det er for den sags skyld ligegyldigt. X100 eller X100S, det er begge to verdensklasse gode kameraer. Men her oplevede jeg faktisk for første gang kombinationen af et kamera, der i størrelse er til at have med rundt, og som tager vanvittigt gode billeder. Men den helt store forskel, det var, da jeg prøvede det her, så opdagede jeg, at her fik jeg glæden tilbage ved at tage billeder. Og det kan man sikkert med andre lommekameraer også. Men jeg oplevede lige pludselig, at, kan man næsten sige bogstaveligt talt, fokus gik fra at rode med udstyr og bede familien om, rolig, jeg skal lige skifte objektiv. Hold lige smilet der, jeg skal lige sætte en anden flash på. Eller, nu skal jeg lige have et andet. Altså pille og rode rundt i menuer og opsætninger og sådan noget. Og det blev bare. Jeg manglede det umiddelbart. Jeg manglede det at kunne tage noget op af lommen og tage et billede, og så var det bare skidegod kvalitet. Og det fik jeg med den her Fuji X100 eller X100S. Jeg har haft dem begge to. Men det er sådan lidt retro-kamera, og det i sig selv synes jeg er motiverende for mig. Fordi det er sådan lidt old school, det kan jeg godt lide. Men det er det også med hensyn til betjeningen, fordi det er stort set bare at tænde og trykke, altså så tager det billeder. Så det er point and shoot, ligesom en mobiltelefon. Så kan man så stille en lille smule på lukketid, og man kan også stille en lille smule på blænde. For mig at se, der er ingen vej tilbage, og jeg endte også med at sælge alt mit Spejlerflex-udstyr. Og i starten, så var jeg sådan lidt, jeg var selvfølgelig lidt bange for, at jeg nu måske ville fortryde det, men det har jeg altså ikke gjort. Jeg har faktisk ikke fortrudt det en eneste gang. Til gengæld, så man bare konstatere, at efter jeg har købt det her, så får jeg bare taget mange flere bedre billeder, fordi jeg får det med. Det er lille nok til at have i lommen, og jeg tager det med i stedet for at bruge min smartphone til foto, fordi det er markant bedre billeder. Goddag og velkommen til min arbejdsplads her på Living Smart TV. Det her, jeg sidder og redigerer vores udsendelser og sørger for, at de bliver tip-top, også den her. Vi har fået 3 telefoner i døren, og jeg vil gerne lige vise jer, hvilke 3 telefoner det er, for de er faktisk ret spændende. Det er 3 billige smartphones, så hvis du ikke lige har råd til at gå ud og købe en dyr Android-telefon eller en dyr iPhone, så er det her måske et godt alternativ. Den første, vi fik ind i døren, det er faktisk en rimelig high-end Android-telefon. Den koster 3.000 kroner og hedder Huawei Ascend P7. Huawei Ascend, den er altså en super flot telefon, synes jeg. Har lidt Sony Xperia C2 design, er lavet i glas og er faktisk en super god telefon. Har en lidt lavere processor, så det er faktisk design, du betaler for her. Men 3.000 kroner for en ret solid Android-telefon. Det næste i rækken, det er også en Android-telefon. Det er en Kazam måske. Den hedder Trooper. Den hedder faktisk Thunder, undskyld. De har en anden, der hedder Trooper. Den her hedder Thunder og koster 1.700 kroner. Den er en rimelig lavere spec Android-telefon til 1.700 kroner. Den har 4,2 Jelly Bean og er lavet i fuld plastik. Så den her, det er altså en meget billig, men måske får du meget for pengene for de 1.700 kroner. Den sidste, det er en Windows Phone-telefon, hvis man vil prøve det. Det er en Nokia Lumia 630. Den her telefon, den er også lavet i plastik, men det er sådan noget, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder, men det er meget hårdere plastik. Det føles ikke så billigt, som den anden den gør. Og så får du også Windows Phone på. Og hvilke fordele er der i det? Det er der, at Windows Phone, det kører super godt på mindre spec telefoner. Det vil sige, hvis telefonen ikke er så kraftig, så kører det super godt i forhold til, hvad Android gør på lavere processor osv. Synes jeg i hvert fald. Jeg prøvede den her, og jeg vil lige så gerne bruge den her, som jeg vil bruge min egen Android-telefon. Fordi den her, den er bare hurtig. Jeg har ikke prøvet Kazam endnu, som sagt, vi har lige fået den ind ad døren, så den har jeg ikke prøvet endnu. Men den her, den er altså super hurtig. Det koster ca. 1.100 kroner på de danske webshops, og jeg kan virkelig anbefale den. Hvis du vil læse min anmeldelse af den, så kan du klikke lige hernede, så har jeg min anmeldelse af Nokia Lumia 630. Det var mit forslag til 3 billigere telefoner. En Huawei Ascend P7, en Kazam Thunder
og en Nokia Lumia 630. Ferien står for døren, og mange småbørnsforældre skal have guldklumpen med på ferie. Men hvordan sørger man for at holde øje med dem, når de sover, uden at slæbe et helt arsenal af ledninger og dimser med? Se med her, når vi tester den nye danske babyalarm, Nabi. Nabi Babyalarm er udviklet, designet og produceret i Danmark og fungerer sammen med din smartphone eller tablet. På rekordtid har den vundet adskillige priser for både design, brugervenlighed og apps. Glem alt om old school, radiostøj og afbrydelser. Nabi kører nemlig Bluetooth, som du sikkert kender fra trådløse headsets, og den rækker helt op til 340 meter, uden at nogen eller noget kan forstyrre signalet, simpelthen fordi det er digitalt og peger til netop din smartphone eller tablet. Skulle andre have lignende teknologi, jamen så skifter din Nabi bare intern kanal, helt uden at du opdager det, så er den nemlig altid på den kraftigste og mindst forstyrrede frekvens. Hvis der er noget, man bliver god til som forældre, så er der klart rigtig mange ting på én gang. Derfor kan din Nabi-app selvfølgelig også multitaske. Appen og din Nabi holder hele tiden forbindelsen, og du kan roligt snakke i telefon, spille spil og tjekke nyheder. Appen lytter hele tiden med og sender lyd fra dit barn, hvis der er noget. Du kan endda selv navngive din Nabi og får dermed for eksempel den venlige besked: Merle har brug for din opmærksomhed på din skærm, når barnet vågner. Og så er det slut med ladning i specialdesignede klodsede dockingstationer med store strømstik. Nabi lader ganske enkelt som din mobiltelefon med et enkelt lille USB-stik, og så fylder den ikke ret meget mere end en tændstikæske. Lækkert og enkelt og stilrent design. Nabi består også af den lille fysiske brik hos barnet og dels som app på din smartphone eller tablet. Som tilkøb til din app fås der også søvntæller, så du kan holde øje med, hvor længe dit barn sover.
en lyttefunktion samt en temperaturmåler. Nogle børn græder, nogle skriger, og andre ligger bare og hyggepluder, når de vågner. Derfor kan du også indstille lydfølsomheden i din Nappy Babyalarm, så den passer lige præcis til dit barn og dit behov. Og hvad med sikkerheden? Nappy er BPA og ftalatfri ABS-plast. Den er CE-mærket og har ovenikøbet verdens laveste stråling. Der er ingen knapper, baby eller ting i pusletasken kan komme til at trykke på, så den ligger og biber, og der er heller ingen dele, der kan bides af, hvis baby har fået fingre i den. Nappy virker med alle iPhones fra 2'eren og op, og den virker også på iPad og Android og koster ca. 1.200 kroner. Vores oplevelse efter at have brugt Nappy i nogle måneder er, at den bare virker. Køb, tænd, installér appen, og du er kørende. Ingen tekniske drillerier, bare brugervenlighed og smart design. Man fornemmer tydeligt, at folkene bag Nappy virkelig har gennemtænkt den her babyalarm. Du kan prøve Nappy i 90 dage med fuld returret, så spørgsmålet er, skulle du ikke give den en chance hen over ferien? Living Smart TV har altid handlet om at finde de produkter, som løser en gammelkendt problemstilling på en ny og smart måde, og helst noget, der har med teknologi at gøre. En af de problemstillinger, mange oplever her i forbindelse med eksempelvis sommerferierne, det er jo, at man måske får desværre ubudne gæster i form af tyveknægte. Så er der jo forskellige metoder, man kan bruge der. Man kan sætte videoovervågning op, man kan sætte tyverialarmer op, man kan sove med baseballkøllen under sengen osv. Men i mit tilfælde har jeg altid tænkt, at det var bedre, inden det når så vidt, at sørge for, at tyveknægtene slet ikke udvælger mit hus. I starten der gjorde jeg det ved, at jeg satte simpelthen sådan nogle tænd- og slukure op. I kender dem sikkert godt. Man kan få sådan et, hvor man så kan man prikke sådan nogle sorte pinde frem og tilbage, så en lampe i stuen for eksempel kan tænde og slukke om aftenen eller lignende, for at signalere med lys, at der er altså nogen hjemme her. Desværre så er der bare 2 begrænsninger. For det første ser det hurtigt kunstigt ud, og specielt hvis man bruger de her, der tænder og slukker sådan lidt tilfældigt. Fordi det kan tyveknægtene altså godt se, at der er en lampe deroppe ved dem, der bare står og tænder og slukker et par gange i løbet af aftenen. Der er nok ikke nogen hjemme, fordi det ville man ikke gøre på den måde, hvis man var hjemme. For det andet så har man jo faktisk også en del lys i huset. I vores tilfælde faktisk alt lyset i køkkenet, hvor man ikke bare lige kan sætte sådan et tænd- og slukur på. Og derfor så valgte vi en anden løsning, eller man kan sige, vi fik en fordel ud af en anden løsning. For nogle år siden, der monterede vi det her Sense Home-system i vores bolig, som I måske allerede har set i nogle af udsendelserne. Men hvis ikke I har set dem, så er det ganske enkelt et system, som er programmerbart og består af dels kontakterne i væggene til at tænde og slukke lamperne, og så selvfølgelig også udtag i loftet til dels at give strøm til lamperne, men også så man kan montere for eksempel en lysdæmper. Men så har Sense Home sådan en logging-funktion, som giver en ualmindelig smart, kan man næsten sige, anti-tyverisikring. Det er nemlig sådan, at hver gang jeg tænder og slukker en lampe, enten jeg gør det ved at trykke på kontakterne, eller ved at for eksempel en sensor vurderer, at nu er der altså bevægelser, og så tænder lampen. Ja, alle de gange, der tændes og slukkes, det bliver logget. Det vil sige, at systemet gemmer tidspunkter for, hvornår det er sket. Det gør det blandt andet for, at man kan holde regnskab med, hvor lang tid bruger man de forskellige lamper, hvor meget strøm bruger de osv. Men et biprodukt af det er faktisk, at den har sådan en feriefunktion, som er meget mere ægte end det her med at sætte tænd- og slukur op. I mit tilfælde, der er det sådan, at jeg har programmeret mit system til, at hvis jeg holder den her nederste knap inde her i mit køkken, så slår feriefunktionen til. Og rent faktisk, så sker der det, at så begynder systemet at afspille de tænd- og sluk-kommandoer, der har været den seneste uge. Det vil sige, i det øjeblik, jeg slår den til, så tror systemet egentlig, at den skal gentage det, der var for en uge siden og fremad. Så det vil sige, hvis jeg nu for eksempel her om 10 minutter i dag tænder og slukker mit lys her i køkkenet, ja, så når jeg slår min feriemode til, så om 10 minutter, så vil det blive tændt igen, ligesom det er i logfilen. Det betyder, at tyveknægte, der går forbi vores hus, de vil kunne kigge ind, og så vil de kunne se, så er der lys ved badeværelset, og så bliver der lys i stuen. Der er ægte mennesker hjemme, fordi det er et mønster, man kan genkende, at der er lys forskellige steder i huset, det tænder og slukker på en normal måde. Ikke det her med, at det sådan tilfældigt står og tænder en enkelt lampe i stuen. Så pointen er altså, at man kan slå det her til, og så kører lyset egentlig
det er vel egentlig en form for, du kan vel næsten kalde det for déjà vu. Den gentager simpelthen de sidste 8 dage, og på den måde forhåbentlig er med til at afskrække tyveknægtene. Hvis du vil vide mere om det her Sense Home-system, så kan du enten vælge at søge på det inde på livingsmarttv.dk. Vi har lavet nogle forskellige udsendelser om det, både hvor vi viser monteringen af det, og også hvordan sådan lidt omkring brugen af det. Og så sparede vi faktisk temmelig mange kroner i strøm ved at få det sat op, fordi det selv tænder og slukker lyset lidt mere aktivt, end det vi åbenbart får gjort manuelt i vores familie. Så super smart løsning. Gå ind på livingsmarttv.dk og læs mere om Sense Home der. Goddag og velkommen til Living Smart TV. I dag skal vi anmelde chili peanuts. Vi skal herop. Jeg kan høre, Pip, hun sidder i gang med et eller andet. Hej Pip. Hej. Hvad laver du? Jamen, jeg er i gang med at være klar til vores sommerferie. Og jeg tænker lidt, uanset hvilken telefon man har, eller mobiltelefon man har, jamen, så har man den jo altid i nærheden, eller i hvert fald på sig. Og en af de ting, hvis jeg nu skulle vælge 3 apps til sommerferien, så vil jeg helt klart anbefale pakkelisten. Nu er vi 5 personer, der skal afsted. Vi er 2 voksne og 3 børn, der skal afsted. Og der er rigtig, rigtig mange ting, man skal huske. Alt lige fra høretelefoner til allergipiller, til tøj, babyalarmer osv. osv. Og nu ved jeg, at min mand han plejer at sige, at alt det der med pakkeri, det klarer jeg selv. Jeg er ikke 5 år. Men vi har været i USA, hvor han kom afsted med kufferten fyldt med alt muligt andet på nær bluser. Så der måtte vi ind i en souvenirbutik. Så for lidt at undgå det, jamen, så kan man bruge den danske app, der hedder Pakkelisten. Og Pakkelisten, det er så en allerede oprettet standardliste med omkring 120 forskellige ting, alt efter hvad man nu skal huske af toiletsager og de mest basale ting af tøj og rejsedokumenter og sådan noget. Er det den, du har der? Det er lige nøjagtigt den, jeg har her. Og hvis man nu går ind og siger, jamen det der ikke må blive væk, ja, men det kan jo være sådan noget som pas, og det er jo ligesom en ret vigtig ting. Så står den bare som mangler, og når man så har fundet den frem, jamen så vinger man den af, så bliver den grøn, og der står pakket. Det er simpelthen super nemt, og man kan sige, at med en familie, hvor man er 5, og jeg godt kan lide at styre på det, og jeg gider at køre hele vejen tilbage fra Skagen til Vejle, for lige at huske den der babylarm, eller et eller andet, man har glemt, jamen så er den simpelthen bare kanon. Den koster små 7 kroner, og den er virkelig værd at anbefale at benytte. Fedt. Er der andre apps, som... Ja, altså jeg tænker lidt... en anden app, jeg godt kunne tænke mig at anbefale, den hedder Around Me. Ganske gratis, og Around Me, den gør egentlig bare, at hvis din GPS den er aktiveret på din telefon, jamen så vil du kunne gå ind i en radius af flere kilometer og finde ud af, jamen, hvor har du den nærmeste bar, hvornår har du den nærmeste tankstation, apotek og diverse seværdigheder. Det er rigtig, rigtig godt, hvis man er afsted i nogle byer, man måske ikke lige kender så godt her i Danmark. Det kan være, at jeg er i Løkken og finde ud af, jeg har behov for en tankstation, hvor finder jeg den? Eller for den sags skyld, hvis man lige er i mangel af et apotek, det kan jo også sagtens være. Den er også rigtig, rigtig god. Den sidste og en af dem, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtig, og som jeg mener, som faktisk alle danskere de bør kende til. Og hvis man ikke kender den, jamen, så i hvert fald del den, så alle de bliver opmærksom på den. Det er den danske app, der hedder 112. Og 112, den er, når vi kender den, når vi ringer op til alarmcentraler og sådan nogle ting, hvis der er sket en ulykke. Men den gør, hvis du har din GPS aktiveret på din telefon, så ringer den simpelthen op, og så ved den præcis, hvor du er. Fordi når man er på ferie, når man er ude at køre, jamen selvom man kender vejen til Skagen, så er det ikke lige sikkert, at man lige kan huske, hvad hedder den her landevej, hvor er jeg henne præcis lige nu? Jamen så gør det, at GPS'en den ringer simpelthen bare op til alarmcentralen og siger, jamen herre og Lund, de står på landevejen, lige nøjagtigt der inden for ganske få meter, så ved de, hvor de kan finde dig henne, hvor ulykken den er sket. Og det vil sige, at man får hurtigere hjælp, og dermed også kan redde menneskeliv på den måde. Appen den er ganske gratis, og den er simpelthen bare super dup og virker bare perfekt. Vi har selv haft brug for den. En eneste gang har vi i hvert fald været rigtig, rigtig glade for den. Det var det, vi skulle have vores datter Merle. Og man kan sige, at vi havde behov for en ambulance. Det skulle gå pænt hurtigt, fordi Merle hun var allerede på vej, og vi var herhjemme. Vi har ganske kort til sygehus og kender vejen som bomuld i vores lommer, men når man står i sådan en situation, så kan man godt få lidt sved på panden som farmand.
Og min kære mand, han stod så der, det han ringede op til alarmcentralen, men koordinaterne, de fortalte nøjagtigt til alarmcentralen, hvor de skulle hen, og de var her i løbet af ganske få minutter. Så helt klart anbefalesværdigt. Hvis du dykker meget motion, eller måske bare godt kunne tænke dig et par trådløse in-ear hovedtelefoner, så er det nu, du skal lytte efter. Jaybird Bluebuds X er nogle af de første trådløse in-ear hovedtelefoner, jeg har prøvet. Og de leverer overraskende god komfort, god lyd, og ikke mindst, så slipper du for kablet. Originalt så prøvede jeg Bluebuds X, fordi de har fået rigtig gode omtalelser. Inde på nettet, der læste jeg, at det var dem her, man skulle prøve, hvis man skulle have trådløse in-ear hovedtelefoner. Og fordi de egner sig rigtig godt til sport, fordi de sidder rigtig godt fast, så var det lige noget for mig. Efter et par måneders brug kan jeg bare sige, at det var et rigtig godt køb. Lyden er rigtig god og meget bedre, end jeg havde forventet fra et trådløst headset. Den har rigtig god bund, og den har rigtig god top. Og ikke mindst så kan jeg ikke høre, at det er trådløst. Jeg kan simpelthen ikke høre, at jeg mangler kvalitet, fordi det er over Bluetooth. Komforten er også rigtig god, selvom det tog mig lang tid at finde den rigtige kombination af de her flapper og selve øreproppen. Man kan skille dem ad hver for sig, og finde den rigtige kombination, det kan være rigtig svært. I starten der blev jeg rigtig irriteret og frustreret over, at jeg ikke kunne få dem til at sidde fast, som jeg gerne ville. Så hvis jeg var ude at løbe, så faldt de ud. Det fandt jeg en løsning på ved at finde de rigtige propper. Jeg tog de helt store, og så tog jeg nogle medium af de her flapper. Åbenbart så er mine ører også forskellige, så jeg har faktisk ikke fundet den helt rigtige for mit venstre øre, men for mit højre øre sidder den her perfekt, hvor for mit venstre øre, der sidder den måske 90% perfekt. Det vil sige, at hvis jeg er ude at cykle, så nogle gange så sætter den sig en anelse løs. Det er ikke sådan, at jeg mister hørbar lydkvalitet, men det er bare lidt frustrerende, at den sidder ikke helt inde i øret, som den bør. Men komfort, det er så individuelt, at jeg ikke kan fortælle dig, om du finder en kombination af ørepropper og øreflapper, eller hvad vi skal kalde dem, som bare passer dit øre, eller om du overhovedet ikke kan få det til at fungere. Det er du nødt til selv at prøve af. Det er rigtig smart ved Bluebuds X, det er, at der er 2 måder at have dem på. Du kan enten have dem på over øret, sådan her, eller du kan vælge at have dem på under øret, sådan her, som et normalt headset. Mine de er indstillet nu til at være over øret, så derfor har jeg flapperne sådan her, og derfor kan jeg ikke bruge dem under. Jeg kan bruge dem over, hvilket jeg finder meget praktisk, fordi under, så har du stadig en ledning, som hænger og flapper nede i nakken. Det har du ikke, når de er over, for der sidder de helt stramt i din nakke, og det kan jeg rigtig godt lide. Bluebuds X, de holder i 8 timer på en opladning, og det synes jeg er rigtig fint i forhold til, hvor små de er, for man kan ikke se, hvor batteriet det skulle være henne. De oplades med micro-USB, og 8 timers strøm, det har for mig holdt en uges tid ad gangen, så hver gang, at der er gået en uges tid, så fortæller den mig, der er sådan en lille stemme i, som siger, battery low, eller andre ting, headphones on, osv. Og den siger battery low, når den er på 10%, og så ved jeg, at okay, nu kan jeg lige høre måske en halv times tid nu, og så kan jeg lade dem op. Og det synes jeg er passende. Blandt andet også, når man er ude i dykke motion, så er der på siden sådan en lille remote control. Den kan du selvfølgelig også bruge til alt muligt andet. Men her i der er der en mikrofon, så du kan snakke, og det har jeg fået rigtig praktisk. Desværre så synes jeg ikke, at jeg synes, den fanger for meget rundt om mig. Det vil sige, at hvis jeg er i trafikken, eller hvis jeg er ude at cykle, så kan jeg ikke snakke ret meget, fordi den fanger vinden, eller den fanger biler, der kører rundt, eller et eller andet. Så det er jeg lidt skuffet over faktisk. Men det er selvfølgelig, når den sidder her på siden af ens hoved, så skal den også fange langt om for at nå ens mund. Så det må være den bedste løsning, det kan være. Hvis jeg sidder stille i en bus, så kan jeg sagtens snakke med dem her på. Derudover er der på remote controllen en screw-up-knap, som også bruges til næste. Hvis du holder den inde, så skifter den til næste sang. Der er en skru ned, som gør det samme. Den skruer ned, eller skifter til forrige sang, eller starter forfra på den sang, du var på. Der er en stop-knap, som også fungerer som en sluk-knap, ved at du holder den inde. Jaybird Bluebuds X er nogle hovedtelefoner, jeg vil anbefale til alle, der søger et godt in-ear trådløst headset. Desværre så er det ikke alle, der kan få komforten til at sidde korrekt. Jeg har hørt om flere på nettet, som slet ikke har kunnet få den til at fungere, og var nødt til at returnere dem. Men jeg har fundet en løsning, som jeg synes er ok, og det er faktisk mit største kritikpunkt ved dem. Mit eneste kritikpunkt ved dem, det er, at det ikke altid lige nemt at finde komforten. Hvis du kan finde en kombination af ørepropper og øreflapper, der passer, så bliver du rigtig glad for dem her. Jeg gav ca. 1.200 kroner for dem her på den engelske Amazon, og det var alle pengene værd. Ja, altså, som gadgetfar, man skal have udstyret i orden, sådan er det. Sådan en løbevogn her, den er skideskæg, men der er jo ikke meget gadget over den. Og i en periode, så har det været sådan, at mine børn, henholdsvis Milo og Merle, de er små nok til, at når de er med ud at løbe, så falder de simpelthen i søvn. Altså, vi når 200 meter hen ad vejen, puff, så sover de. Og så løber jeg der selv, og det er da måske så også meget hyggeligt. Og så ved I godt, vi har snakket om nogle gange det der med, at nogen slapper godt af, når de er offline, og andre,
blandt andet mig, slapper godt af, når jeg er online. Jeg kan godt lide at bruge nettet til alt muligt, også når jeg er på løbetur. Og så begyndte jeg at have min iPad med, og min løbevogn, der er jeg så heldig, at jeg har sådan en elastikholder her, så jeg kan egentlig godt have min iPad der. Men det er ikke super sikkert, og specielt ikke, hvis man løber ind i skovområder og sådan noget, hvor der er huller i vejen, så hoppede den simpelthen for meget rundt. Og så fik jeg den idé, at jeg ville prøve at montere den her på. Og jeg troede faktisk, at det bare var at købe et beslag, sådan at den lige kunne sidde heroppe for eksempel. Men der oplevede jeg faktisk, at hverken jeg eller de af jer, der var med på at lede efter det på nettet, rigtig fandt noget, der virkede. Og så fandt jeg faktisk en lidt alternativ løsning, fordi på et tidspunkt, der testede og anmeldte vi sådan en arm her, som egentlig er til at sætte en iPad på for eksempel en bordkant, sådan at man kan skrue den på sit skrivebord, og så kan man have iPad'en sådan stående op i luften ved siden af. Og så slog det mig, at måske kunne jeg simpelthen bare, hvis jeg lige vender vognen her, så jeg putter den simpelthen bare lige ned her på, og skruer den fast her. Og så sidder iPad'en simpelthen bare her på. Skidesmart, og det gør, at jeg kan bruge den til landkort, ganske nemt og stor skærm at se på. Jeg kan bruge den til streaming af en film eller en serie, eller nogle gange så kigger jeg også forskellige sådan undervisningsmaterialer og sådan noget. Nemt at have hovedtelefoner i, frem for at have det hængende og slaskende i lommen og sådan noget. Hvis I derude sidder og laver nogle lignende nørdede løsninger for gadgetfædre, så må I endelig skrive til os. Send en kommentar, eller skriv en kommentar her nede under i kommentarfeltet under udsendelsen, eller send det til annette@forlagetkickstart.dk. I vores familie, der er det sådan, at med små børn og selvstændig arbejde her i Living Smart TV, ja, så har vi ikke mulighed for eller tid til at tage på de helt store verdensomrejser. Så det for vores vedkommende bliver ofte mere sådan nogle endagsture rundt omkring, og så måske en enkelt uge i sommerhus. Gennem længere tid har vi oplevet, at streamingtjenester som Netflix og HBO og Viaplay og lignende gør det muligt på farten at se både film og tv-serier osv. Men hvad nu, hvis man bare vil se helt almindelig fjernsyn, altså Danmarks Radio og TV2 for eksempel? Ja, så findes der faktisk 2 rigtig gode apps, hvoraf den ene, nemlig Danmarks Radio, for nylig er blevet opdateret voldsomt og er faktisk rigtig, rigtig god. Vi bruger det i bilen, når vi er afsted, ungerne sidder og ser Ramasjang, eller det kan være, hvis vi sidder ude i haven, når vi er i sommerhus for eksempel, og jeg har lyst til at se med på Tour de France. Ja, det kan jeg så gøre for eksempel på TV2's TV2 Play-app. Lad os prøve at se på de 2 alternativer. Når man har downloadet DR's app, som er gratis at hente og gratis at bruge, så kommer man ind først på forsiden, og der er sådan en god oversigt over, hvad man må kan se af nye spændende ting. Man kan også gå ind og se en oversigt over programmer, hvor man kan søge efter, hvis der er noget bestemt, man vil se. Lad os sige, at man søger efter noget på Ramasjang eller Bonderøven, eller hvad det nu kan være. Og selvfølgelig så kan man også se live-tv. Og der i det her tilfælde kan man altså både se Danmarks Radios 1, DR2, DR3, DRK, Ramasjang og DR Ultra. Og det kører faktisk rigtig, rigtig godt, og jeg må sige, at Ramasjang i vores familie er blevet testet godt og grundigt de sidste par måneder her. Man kan også se en programoversigt eller en tv-guide, så man har mulighed for at følge med i, hvad det er, man skal se og hvornår det kommer. Og til sidst så er der også en helt specifik børneafdeling, hvor Ramasjang til de helt små børn og Ultra til de lidt større børn har deres egne kanaler. Ligeledes har TV2 også en app, og forskellen på TV2's app og Danmarks Radio er, at TV2's koster penge og er sprængfyldt med reklamer, desværre. Det er ikke sådan, som mange tror, at hvis man betaler for at se TV2, så slipper man også for at se reklamerne. Det koster penge at se alt det her, og der er forskellige løsninger, afhængig af, om man bare vil have adgang til TV2 Plays arkiv, eller om man også vil se med på live-ting. Og i aller sidste ende, så koster det også ofte ekstra, hvis du vil se nogle specielle sportsbegivenheder. Jeg har de seneste par år været vant til på TV2 at betale ekstra for at se for eksempel Tour de France. Ellers så fungerer TV2 Play i princippet præcis på samme måde som DR's app. Man kommer ind på forsiden, hvor der er en kæmpe oversigt over alle de forskellige ting, man nu kan se. Og så er der et menusystem, hvor man kan se live-tv, man kan se TV2's forskellige kanaler, altså Zulu og lignende som oversigter. Man kan se tv-oversigten, og så laver TV2 også ofte forskellige emner. Herhen over sommerferien kunne et emne være VM i fodbold, det kunne være Tour de France og lignende store begivenheder.
Så har de også et afsnit med masser af film, hvor man også kan leje ekstra film. Og sidst, men ikke mindst, så er der, ligesom på Danmarks Radio, et børneafsnit. Men børneafsnittet på TV2 Play er voldsomt meget større og, kan man sige, mere kommercielt. Altså det er mange flere af de eksempelvis amerikanske serier for børn, der er derinde, hvor Danmarks Radios materiale som udgangspunkt er noget af det, de selv har lavet. Som sagt kan du downloade både DR's app og TV2's app gratis, og der er også nogle ting på TV2's app, du kan se gratis, men det meste koster et abonnement. Det kan du læse mere om inde på TV2 Plays hjemmeside, hvor du kan tilmelde dig, og når du har gjort det, så kan du i øvrigt bruge det både på din smartphone, på din tablet og på din computer. Hvis jeg husker 30-40 år tilbage til folkeskoletiden, ja, så legede vi hele tiden sådan nogle lege, der hed drengene efter pigerne og pigerne efter drengene og sådan noget. Og i dag, der gør jeg faktisk næsten det samme. I hvert fald i forhold til, når vi skal på ferie. Fordi så er det sådan lidt drengene efter pigerne i vores familie. Pip, som jo er min kone, hun er rimelig meget efter mig i forhold til at få pakket mine ferieting. Så husker hun mig på det ene, så husker hun mig på det andet. Men de ting, jeg gerne vil have med, dem er hun så ikke helt vild med, at jeg tager med. Det kan være, I kender noget lignende. Men der er 2 ting, som altid er sådan en konfliktagtig ting her i huset. Den ene ting, det er, at jeg vil gerne have min Las Vegas 1950'er wannabe Hawaii-skjorte med på ferie. Og jeg vil gerne have min bærbare computer med, fordi jeg ynder at sidde på mine feriedage, når endelig ungerne sover, og alle er glade og sådan noget, og så lige sidde med en kop kaffe og bare hygge nuller rundt på nettet. Desværre så er der det her med drengene efter pigerne. Det er der, det kommer ind i billedet, fordi hun er nemlig efter mig, men hun er ikke rigtig her den her på. Hun synes, det er sådan lidt en kikset wannabe 70'er ting. Så væk med den, jeg må ikke have den med. Og den bærbare, med det samme jeg åbner låget og hælder kaffe op, så tror hun, jeg arbejder. Og det gør jeg jo også nogle gange. Det må jeg være ærlig at sige, men det gør jeg også nogle gange, men jeg synes, jeg kan styre det. Jeg ved godt, nu lyder jeg næsten ligesom en misbruger, men jeg synes, jeg kan styre det. Men den sender nogle uheldige signaler. Derfor så har jeg været ved at kigge på, hvad kunne man tage med i stedet for. Så hvis vi nu lukker den her og siger, jamen vi har jo også en iPad. Jeg har i hvert fald en iPad. Og hvis jeg nu tager den med, så er jeg jo et godt stykke af vejen. Jeg kan lave mange af de ting, jeg gerne vil. Men det der med at sidde og duppe på et tastatur, hvis man skal skrive meget, og det er det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide at sidde og skrive artikler og sådan noget. Det kan man altså ikke reelt på en iPad. Det svarer til at bringe pizza ud i en lastbil. Den egner sig ikke til det. Det er ikke lavet til det, simpelthen. Og så findes der jo mange af sådan nogle eksterne tastaturer, man kan sætte til. Jeg har prøvet både sådan at købe et rigtigt tastatur og sætte til trådløs, og det virkede lidt for nørdet. Og jeg har også prøvet forskellige sådan nogle, hvor man kan klipse det på i forskellige udformninger. Og det, der er fælles ved det hele, det er, at de er ikke gode at skrive på. Men det ændrede Logitech så gevaldigt med den her model, der hedder Ultra Thin. Og det er mig bekendt, at det er den anden version, altså det er den nye udgave af et allerede ældre Ultra Thin tastatur. Men det, der er her i den her omgang, det er, at de har simpelthen knækket koden, de har bare fået det lavet rigtig, rigtig godt. Den måde, det fungerer på, det er, at tastaturet er et cover, simpelthen, så man tager sin iPad. I mit tilfælde har jeg sådan en smart case fra Apple. Og så kan jeg simpelthen bare klikke det ud. Nu skal vi se, om vi vender det rigtigt. Det gjorde jeg. Så sætter man det bare på. Magnetstriben her holder iPad'en fast sammen med tastaturet. Og så kan man bare åbne her, når man skal skrive. Så sætter man den her. Og så kan jeg sidde og skrive. Den holder strøm i månedsvis. Den er rigtig, rigtig god at skrive på. Og så har tastaturet en række forskellige specialfunktioner. Man kan vippe, og man kan lave alle mulige forskellige tricks med det. Og faktisk, så må jeg være ærlig at erkende, at jeg blev så ivrig, da jeg lavede den oprindelige version af det her indslag, at det faktisk tog alt for lang tid til at blive vist i den her udsendelse. Og derfor så lavede vi den her genindspilning i en kortere version, som du nu sidder og kigger på nu. Og så udgiver vi i løbet af den næste uge, 14 dage, der udgiver vi den fulde version. Og jeg vil foreslå, at I kigger på den. Selve tastaturet er pivgodt at skrive på, og det mere vil jeg ikke sige i den her udsendelse. Og så har den alle de her ekstra funktioner og smarte ting, som man kan med det. Og det kan du se i den fulde version. Tastaturet med hensyn til pris og farver og sådan noget, det snakker vi også meget mere om i den udgave. Så hold øje herhen over sommerugerne på vores website livingsmarttv.dk. Sommertiden er jo netop der, hvor vi begiver os udendørs sammen med vennerne, ofte til stranden, på båden, på campingturen, eller måske sidder og griller ude i haven. Og der vil vi jo rigtig gerne høre musik, og så fyrer vi op for Spotify på mobilen, men det lyder bare ikke super godt. Derfor har vi kigget på, hvad man kan med ekstra streaminghøjttalere.
Ja, netop sommertiden er jo der, hvor vi begiver os udendørs sammen med vennerne til stranden, en tur på båden måske, eller på campingpladsen, som ligger herovre ved siden af. Og så vil vi gerne høre noget musik. Og når vi hører musik i dag, er det jo ofte streaming. Lad os sige, at vi fyrer op for Spotify. Men desværre så er fælles for alle de her mobiltelefoner og tablets jo, at højtalerne er so-so, og det lyder bare ikke super godt. Lyden i smartphones er jo lavet til at snakke i og måske bruge som medhør. Og efterfølgende så er vi jo selvfølgelig inden for de sidste par år begyndt at bruge den rigtig meget til musikafspillere også. Men som sagt lyder det ikke særlig godt. De bitte små højtalere, der er i bunden af min smartphone for eksempel, er slet ikke lavet til at spille musik, og de er heller ikke lavet sådan, at det giver en god fyldig lyd. For at få bedre lyd, skal du ganske enkelt bare have bedre højtalere. Fysikken i højtalere er som tommelfingerregel sådan, at jo større højtaleren er, jo bedre mulighed har den for både at spille højt og fyldig lyd. Når du skal have den gode fyldige lyd med dig på tur, eksempelvis på båden her bag ved os, ja, så kan man med stor held bruge de trådløse streaminghøjtalere. Fælles for de 4 højtalere, vi har taget med her i dag, er, at de er trådløse og genopladelige. Det betyder, at du slipper for at have kabler fra din smartphone eller din tablet over i højtaleren, og du slipper for at købe en masse dyre batterier. Du lader den ganske enkelt bare op, ligesom du kender det fra din smartphone eller fra din tablet. Udover i det hele taget at lyde meget bedre, ja, så lyder de også meget bedre, når de spiller kraftigere. Det betyder, at til en festlig begivenhed, eller på eksempelvis en båd, eller ude foran din campingvogn, der kan du spille op, så mange flere kan høre med på din musik, og samtidig at det lyder godt. En anden stor fordel er også, at du slipper for at have din smartphone liggende fremme. Pilfingre, tyveknægte og sand og vand er store fjender af mobiltelefoner. Og ved at have en trådløs højtaler, ja, så kan du faktisk gemme din smartphone væk. Du kan bare putte den i lommen, når du har sat den i gang med at afspille musikken. Og så er der det med bunden i lyden, eller bassområdet. Det er det, der giver fylde og noget mere power i musikken, og det er det, mange de falder for med det samme, de sætter en trådløs højtaler til. Eksempelvis er Beats-højtalerne kendt for netop at være rigtig gode til bunden i lyden. Hører du moderne musik, så er det alfa og omega med en god bund. Indtil for nylig, der var de primære ulemper ved de trådløse højtalere faktisk bare, at de var relativt dyre. Batteritiden var sådan lidt, det kunne ikke rigtig holde til en hel tur på stranden. Og så var de relativt tunge. Men inden for det sidste halve år alene er der sket rigtig meget. De nye Bluetooth-teknologier gør, at de holder strøm på en opladning meget længere tid, og nye og bedre materialer gør, at de slet ikke vejer lige så meget. Og sidst men ikke mindst er den måske helt store forskel nu, at de store kendte højtaler-brands er begyndt at gå ind på markedet. Mærker som Dre Beats, Bose, Sonos osv. Og det har alt sammen været med til at hæve lydkvaliteten. Hvis resultatet af den her udsendelse bliver, at du tænker, sådan en streaming-højtaler kunne være noget for dig, ja, så skal du forvente, at budgettet starter omkring 500 kroner. Hvis du går en lille smule op i pris, så får du typisk 3 hovedfordele. Dels bedre lyd, dels bedre batteritid og dels en mere robust byggekvalitet. Til brug for den her udsendelse plukkede vi 4 forskellige alternativer til streaminghøjtalere ud. Dels den her streaminghøjtaler fra Philips, dels en Jambox, dels en Dre Beat Pill, og dels den lille her fra Logitech, der hedder X100. Fælles er, at de selvfølgelig alle sammen streamer med Bluetooth, det vil sige trådløst fra din mobiltelefon eller din tablet, måske også i nogle tilfælde din bærbare computer. Det, der kan være forskellen på de her, er eksempelvis lydkvaliteten, hvor vi som nævnt får noget mere bund i den fra Dre Beats, men det kan også være noget med tilslutningsmulighederne, som varierer fra model til model. Hvis du vil vide mere om de tekniske data på de her 4 højtalere, eller måske se flere andre alternativer og lure lidt på priserne, ja, så anbefaler vi at gå ind og kigge på komplet.dk. Rigtig glædelig sommer. Glædelig kamel. Så løb vi tør for strøm.